Det næste i det her eksamensspørgsmål, det er, at jeg får en lille opgave. Jeg får en vektorfunktion, og så skal jeg finde ud af, hvornår at parameterkurven for den her vektorfunktion har lodret tangent. Så lad mig lige skitsere en eller anden form for parameterkurve. Det kunne være, den så sådan her ud. Who knows? Og der kan vi jo godt se, hvor den her har lodret tangent. Det har den i det punkt, der ligger hernede. Vi kan kalde det P og T. Og der er en eller anden tangent, der peger den her vej. Og lad os nu antage, at gennemløbsretningen den går den her vej. Jamen, så vil det der punkt, så vil det jo have en tangentvektor, der peger nedad. Så hvis denne her, det er parameterkurven for S, så vil tangentvektoren her, S mærke, den vil pege nedad, hvis man har en lodret tangent. Og hvis gennemløbsretningen var den anden vej, ville den jo pege opad. Så hvad gør så gældende for S mærke af T? Jo, der må jo gælde, at x-værdien, den må være 0. Og så har den en eller anden y-mærke af T her. Så betingelsen for at have en lodret tangent, det kan jeg lige skrive, det er, at x mærke t er lige med 0. Og det giver mig jo en ligning, som jeg kan løse. Så hvad er betingelsen i øvrigt for, at vi har en vandret tangent? Ja, så kunne vi jo være her. Det er klart. Nu skriver jeg det bare lige. Der skal y mærke af t selvfølgelig være 0, ikke? Nå, men vi kigger på en lodret tangent, så x mærke t skal være lige med 0. Og det giver mig en ligning. Ja, x mærke, eller undskyld, x og t, det er jo lige med t i anden minus 2t. Så x mærke af t, så skal jeg jo differentiere. Det giver jo 2t minus 2. Så det her, det betyder, at 2t minus 2 skal være lige med 0. Så det vil sige, at ja, 2t skal være lige med 2. Altså skal t være lige med 1. Så det er parameterværdien, så her der er t lige med 1. Og for at finde punktet, så skal jeg sætte denne her parameterværdi ind i vektorfunktionen. Så jeg sætter 1 ind i vektorfunktionen. Og hvad får jeg så? Ja, så får jeg 1 i anden minus 2 gange 1, og 1 i tredje minus 4 gange 1 i anden plus 1. Og det giver jo 1 minus 2, og det der giver 1 minus 4 plus 1. Og 1 minus 2, det er jo minus 1. Og 1 plus 1, det er 2, minus 4, det giver minus 2. Så det her punkt, P og T, det har koordinaterne minus 1, minus 2. Og så har jeg løst den opgave.